Så der er nogle spioner. Tror du ikke, det er en livlig fantasi? Der er ikke noget. Der er ikke noget. Altså, du keder dig måske lidt, og så er du måske meget, meget dum. Du er måske bare dum. Altså, du er måske dum. Altså, du er sgu nok. Altså, du er svag, ikke også? At du keder dig. Okay, du er svag, og du keder dig, og du er dum. Altså, tror du ikke bare, det er det? Hvad mener du? Så der er noget vej med dig. Der er overhovedet ikke noget vej med dig. Intet. Altså, der er ingenting. Altså, du er kedelig. Jeg mener helt almindeligt. Altså, jeg mener, nej, er du også, nej, ved du hvad, det, bare, du, det kører for dig, tror du ikke, det gør det. Altså, når du lige har været i bad, jamen altså, ja, så hvis du synes, det er nødvendigt at bade på den her måde her, altså, jeg mener, altså, hvis det, hvad mener du? Altså, jamen, jeg vil nok, er du ude i public? Når jeg har brug for det, ja, okay. Hør du, nu går du også på arbejde, eller det ved jeg ikke, er du ikke det? Så går du ikke i bad, eller hvad? Jamen, altså, du arbejder alene, eller? Nej, det gør jeg ikke, altså, sammen med hvem? Altså, for en, så det er ikke nogen sexisme, anklager, eller hvad det var for noget. Eller, nå, får du strøm? Men så barberer jeg sådan, nej, det siger Eva. Ej, nu synes jeg godt nok lige, altså, der kan du ikke bare have det godt, altså, du er sgu da bare, du, jamen, du også, altså, hvem er dumst? Altså, er du dum, eller er du dum, eller dum, eller hvem er dumst? Er du dum? Eller er du dumme, eller hvad? Nej, jeg sagde dum, dummer. Altså, nej, jeg kom til at tage den forkerte vej. Det var fordi, der ville rigtig gerne ville hjælpe mig, ikke også? Men jeg kom ikke derhen, hvor jeg skulle. Jeg måtte overnå net på en banegård, ikke? Altså, nå, på den her måde der. Hvis det da ellers skal lade sig gøre i den her ballade. Jamen, ved du hvad? Altså, jamen, tror du ikke, at vi skal indtage, sig, at du er lige så dum som mig? Eller, ah, det tror jeg trods alt ikke. Hej med dig, god dag i øvrigt, altså nu. Hvis det så absolut skal være en dag, ikke også? Eller en god dag, eller noget som helst. Hej, hej.